pung! Din pung! Faktisk min hund. Din pung. Det skulle da hans pung. Han gik forbi mig, og det var i samme øjeblik, jeg mistede. Ergo. Min pung. Er du godt klar over, hvor lang tid jeg har brugt på at jage ham her igennem hele byen, for at give ham hans pung, og så kommer du bare og siger, at det er din. Det er sgu da fucking dårlig stil. Er du fuldstændig dum? Der er jo en grund til, at han løber. Hvis han lige har stjålet den fra mig. Han har sikkert social angst. Har du ikke angst? Ham? Jo. Prøv at høre. Giv mig den. Prøv at høre. Giv os den Fucking fucking giv mig pung. Fuck! Tak. Det var så let. Det er sgu da min pung. Det er min pung! Fuck! Nej. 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 Yo! Nej. Yo! Jeg synes sgu nok, jeg kunne genkende dit klamme ansigt. Jeg tager lige den der.